der fucking Liga, hvis I kan bare holde afstand. Hvis I kan, hvis den er fucking i 2 måneder. I 2 måneder, der træner det her lort. Hvis I kan kæmpe det her, mand. Fucking turn on den her mentor. Har fucking 1 meter afsat. Katter i kanker. Der fucking ligger 2 meter. Der fucking ligger alt. Der ligger det her pis. Fuck med det, fanden. Der træt af det her lort. Træt af det her pis og lort. Træt af det. Og der, hvis I kan, bare I kan det her, så er I, så er der bare gør, yes, vi ses, husk at spørge mig, mand, øver.